Tusind tak. Tusind tak skal I have. Og I aner ikke, hvor dejligt det er at stå her. Jeg har ønsket det rigtig længe, for jeg har jo set det på tv og set, hvor hyggeligt det så ud. Og nu er jeg her, og vejret er perfekt. Bandet er perfekt. Og publikum er fantastiske! Hvor er det dejligt. Og du også, Helge. Du er også en dejlig mand. Men jeg startede jo med at synge Stille Før Storm af Sebastian, fordi det er et af mine absolut yndlingsnumre. Jeg har været i Danmark nu i over 30 år, så efterhånden så har jeg hørt en del numre, men det her, det slår alt. Men nu skal I bare høre. I 1986, der kom der en lille norsk jente fra fjellet, og nogen kalder det fjellaber, men det vil jeg nu ikke sige. Men hun kom og tog Danmark ved storm og vandt det danske Grand Prix. Og det var mig.
Jeg havde drømt om at vinde Grand Prix, siden jeg så ABBA vinde i 1974. Der sad jeg og kiggede på med min mormor, og jeg tænkte, det vil jeg også engang. Men jeg havde tænkt mig, at det skulle være i Norge. Men det blev så i Danmark. Det var skønt. Og den internationale finale, den var jo det år i... Nemlig i Norge. Så jeg blev en lille smule skuffet. Jeg troede, jeg skulle komme til Israel eller et eller andet langt, langt væk. Men det gjorde jeg så ikke. Jeg kom til Norge, og det var fantastisk. Og jeg blev nummer 6 med det her nummer, som hedder Du er fuld af løgn. Syng gerne med! Ja, der har vi det. Fortæl en ny historie. Du kan gøre, som du vil.